Det er sgu ikke nogen penge at tage derinde, mand. Og ved du hvad, så må du bare skylde til næste. Eller sådan noget der? Oh, ja, men så må jeg komme igen. Ja, okay. Ja. Så må du skylde til næste gang. Ja, tak. Kan jeg få din pros? Nej. Det er sådan noget miljøregler og sådan noget. Vi kan sælge ikke poser. Nå, man kan ikke, kan ikke betale for en pros. Ja, vi har dem slet ikke. Så du skal bare tage bakken, ja, der. Men jeg skal jo, okay, men jeg skal jo køre bilen jo. Jamen det er altså det, hvor du snakker med dem, der sælger poser til os, fordi vi må ikke købe nogen. Vi har slet ikke nogen på lager, for vi må slet ikke få nogen. Okay, så det må jeg bare sige, det synes jeg faktisk slet ikke er okay. Ja, det er for dårligt. Det er faktisk rigtig dårligt, det her. Ja, det synes jeg faktisk er fuldstændig enig. Jeg kan jo ikke sidde med en bak, altså. Nej, ved du hvad? Nej, det, jeg tager bakken, det er fint. Altså, du er politibetjent, du må tage det op med nogen. Men skal jeg så... Men det er ikke noget med politibetjent. Så må I donere... Ved du hvad, så får du den der helt gratis, så skal du ikke betale næste gang, så må du donere nogle poser. Men skal jeg have bakken igen nu, eller hvad? Ej, den skal holde du. Så jeg skal sidde i en bil med en bakke i hånden? Ja, det bliver politisk gødsejsten. Nå, du skal også med. Jeg skal jo køre. Ah, men... Nå, er det mig, det er der altså, kører? Altså, man kan sige, at når du har bakken, så har du et hår. Altså, jeg har nogle bevisposer om bagved også der. Jeg kan godt bære bakken ud for dig, så du kan sætte dig ind i bilen, og så kan jeg aflevere bakken på dit skud efterfølgende. Det lyder som en god idé, synes jeg. Ej, du er ikke handicappet, jo. Du skal jo sige lige... Det er... Nej, 16. Hvad mener du? Ej, men det er da bøllet at sætte sig ind. Jeg skal ikke have noget, nej. Du skal ikke have, han skal ikke have noget. Jeg skal ikke have noget. Ved du hvad? Tak for... Så kan han godt bære den jo. Ja, så kan jeg bære den ud til bilen, og så kan du sætte dig ind, og så kan du få den bagefter. Vi kørt. God arbejdsløst. Tak for mad. Hej, ja, velkommen. Hvad, altså? Dude, I can't. I can't. To kvinder i crop top. I eller anden form for bukser. Lyst, langt hår. Så håret det er i hele maden. Jeg kan ikke engang få en pose med. Jeg siger, jeg skal have takeaway. Så skal jeg sidde med en bark på skydet. Det er jo handicappet, det her, 16. Ja, det er jeg godt set. Nu sidder jeg her med en bakke, jeg kunne ikke lave en radiomelding nu. Det er useriøst jo. Altså det er jo også, altså det skal være hårdt at skal op i en hestehale, jeg ved ikke hvad. Jamen det er jo det. Det er da for mærkeligt det der. Hvad nu hvis vi ender i en eftersættelse? Altså. Jamen så er det dig der melder, så må jeg nødt til at kaste ud af vinduet jo, fordi så får jeg fandme kolde i hovedet. Eller en bakke ud i hovedet. Kommer lidt hump.